tænker jeg godt, vi kan sætte julelandskabet op i dag. Au! Oh! Jeg synes, det er kort, det er svært. Eller er det bare mig? Hej, og velkommen til endnu et juleafsnit i min fantastiske bus. I det her afsnit, der skal vi simpelthen ud og opleve julen. Noget, der betyder rigtig meget for mig, er selvfølgelig min familie, men også mine venner. Og hvis du spørger mig, så er de venner, jeg har, det er også min familie. I år, der skal jeg på julemarkedet sammen med min veninde Tina og hendes fantastiske datter Luna, som jeg har fået æren af at være moster for, og som jeg har stået fader for. Og vi skal simpelthen give den gas med julemarkedet. Vi skal give den gas med at skal ind og se en film i biografen og rigtig julehygge. Du kan få et lille kig på, hvor hyggeligt det var her. Men ja, jeg elsker at bruge tid sammen med både venner og familie, som sagt. Man kommer virkelig bare mere i julestemning. En anden ting, jeg har prioriteret lidt i år, var noget faktisk, der var et ønske fra min morbror. Han skrev til mig sidste år, at det kunne være fedt, at hvis jeg lavede et nisselandskab med snart af bedse, som han skrev. Hvilket betyder piberensenisser, som min bedstemor hun yndede at lave. Her for et par år siden, der gav hun mig sådan en lille pose med hjem med piberensenisser, som jeg har lavet dengang jeg var en lille dreng. Det er ikke nogen, jeg har brugt til at pynte op med eller noget som helst, men jeg har dem, og jeg har gemt dem, og jeg legede rigtig meget med dem, da jeg var barn. Altså jeg brugte dem virkelig som sådan nogle små dukker. Jeg elsker det så højt. Jeg tror faktisk også, jeg lavede senge og tøj og alt muligt mærkeligt til dem. Men Bette, hun elskede piberensenisser, hvilket jeg også gør. Men ja, Carsten han spurgte, om jeg ikke kunne have lyst til at lave en nisselandskab, en nisseby. Hvilket egentlig ikke rigtig har sagt mig noget at lave selv, fordi Bess hun har altså lavet julelandskab og nisselandsbyer, når jeg har været over ved hende. Selv til hendes fødselsdag, hun er fødselsdag den 23. november, havde faktisk fødselsdag i forgårs, ville have blevet 71. Når vi kom over til hendes fødselsdag, så havde hun altid sat sit julelandsby op, fordi hun vidste, hvor meget jeg elskede hendes julelandskab. Som I jo ved, så mistede jeg min bedstemor sidste år. Og Carsten har mistet jeg for 4,5 måneder siden. Derfor så vil jeg lave et nisselandskab alligevel. Faktisk så betyder det endnu mere at kunne lave et nisselandskab nu med piberense, fordi at jeg ved, at det vil betyde meget for ham. Så jeg gik på udkig efter noget til min nisselandsby, nogle huse og sådan. Det er jo blevet så populært med de der miniaturehuse med små mennesker og lygtepæler, jeg skal komme efter der. Jeg synes ikke rigtig, jeg har været heldig at finde noget. Jeg er også noget lidt utilfreds med udvalget. Ikke fordi jeg er sådan en julelandsby-snop. Men jeg har bare ikke fundet det, der sådan lige talte til mig. Men så fandt jeg to små huse nede i Harald Nyborg. Vi elsker Harald Nyborg. Og der købte jeg to der. Men så en dag, så var der et ja-tak-tilbud inde ved vores lokale købmand, hvor der var sådan en lille julevideo på det her opslag på Facebook, hvor jeg bare forelsker mig i den her julelandsby. Og det bestilte jeg. Så nu har jeg 6 huse frem for de to, jeg havde tænkt, så laver jeg bare en bit bø. Så nu laver jeg faktisk bare Aalborg i en af mine 20 udgaver. Jeg har allerede lavet den her julelandsby, og jeg synes bare, vi skulle tage et kig på det her. Hold da ellers lige op, hvor er det mørkt i dag. Hvad er klokken? Klokken er 3:30. Hej Magnus, skal du høre? Og kig. Og vi skal i gang med vores nisselandskab. Men jeg, som sagt, så tænker jeg, godt, vi kan sætte julelandskabet op i dag. Au! Nu bider jeg snart igen. Ærger. Men ja, det har været en dejlig dag. Vi har allerede pyntet op her i haven. Man kan ikke se det lige nu. Man kan måske lige ane slik, så man kan ikke se det lige nu, fordi det er på grund af bordet. Men jeg skal lige have ting væk, og så henter jeg lige de ting, vi skal bruge. Jeg kan virkelig ikke forstå, hvorfor du skal være sådan over for mig en gang imellem. Magnus, synes du nok? Er du godt klar over, det er nummer 2 video, jeg har, hvor du bider mig? Hva? Ja. Så fik vi en glat start, så at sige. Jeg har været i Harald Nyborg og købt pladevand. Det vidste jeg ikke engang var en ting. Hvor vi skal have vores nisselandskab på. Og jeg synes bare lige, at jeg vil vise jer det nisselandskab. Jeg købte det på Ja Tak til det. Jeg ved ikke, hvordan det er at se. Men det er her, og det er sådan en tæsknap. Åh, cute.
Men som sagt, så er det lidt svært at se, fordi der er plastik på. Vi kan da åbne det. Du må ikke gerne være med, men du også gerne vide. Nej. Nej. Stop det. Hvorfor kan du ikke bare være der ordentligt? Yes. Hvor meget tape er der lige brugt på den her mouse? Er det nemmere at se nu? Der står Jule ude foran teater. Ej, hvor sødt. Det var meget nemmere at se. Lige en snemand der. Nej, ude. Og så har vi en... Hallo, stop, Maus. En gift shop med nogle mennesker, der står og hygger. Og det sidste hus er bookstore. Virkelig, virkelig fedt. Og så købte jeg som sagt to andre huse inde i her Nyborg. Og det ene hus, det får I ikke lov til at se nu, fordi det skal jeg lave om. Så det bliver Allan og jeres hus. Men I kan se den her. Det er også bare mega cute. Så det ser sådan der ud. Jeg ved godt, det er ikke helt autentisk med alene hjemmehuset, men jeg får sådan alene hjemme vibes, når jeg ser den her. Lad os putte det her på. Magnus er meget optaget i alt her. Men det er meget sødt, du gider hjælpe. Men ja, lad os få vettet på. Magnus, du kan ikke få hovedet deri. Kan I se om sådan der, så kan I få lidt af ham med. Men jeg har faktisk tænkt på, at der skulle være ligesom sådan en forhøjning, hvor det er, at det der hus, det kan stå på, hvis jeg kan lave det på en eller anden måde. Måske jeg kan sætte kassen under, så det er, at det ligesom bliver sådan en lille forhøjning, så må jeg prøve et eller andet. Og jeg skal bare prøve at få det her fordelt. Hvis der er noget, jeg kan holde til, så er det rør ved vat. Den der knirkende vatlyd og flamingo. Jeg kan faktisk altså ikke. Er der nogen, der kender den fornemmelse? Eller har du noget andet, du ikke kan lide? For eksempel som eller et eller andet. Jeg i hvert fald, det er så bare. Jeg kan næsten ikke have det. Men det er ret bredt. Og forhåbentlig også længere end det her. Okay, det har den her længde. Jeg havde jo egentlig håbet på, at det var lidt længere. Men det kan være, at jeg kan klippe lidt af. Eller så gør det måske ikke så meget. Jeg kan godt fordele det, faktisk. På en eller anden måde. Men hvordan skal man... Måske jeg bare skulle folde det sammen igen. Jeg blev bare nysgerrig på, hvordan det var. Hallo. Det er ikke nemt, det her pladevæt. Men måske man skulle gøre sådan, så det lige... Skal det gå ned over kanten egentlig? Det kan egentlig godt være. Det kan være sådan. Jeg synes bare, at det virker lidt længere. Men jeg ved ikke, om man skal klippe det op og så ligge det sådan. Det bliver lidt længere. Nej! Magnus! Stop det! Det er mit! Jeg kom til at sætte ham op i den her. Jeg tror, jeg prøver at klippe det over midt på, så der jeg kan fordele det lige hen. Men er lige tilbage. Og så opfører den ordentligt. Hvad? Det skulle gerne være sådan midt i. Men det er faktisk noget sådan fint materiale. Det er ikke sådan rigtig vat. Og du skal ikke spise alt. Nej, blad. Men det skulle gerne være... Sådan nogen. Han spiser seriøst plastikket. Det er derfor, du ikke må være med. Ikke også, ven? Okay, jeg tror ikke, jeg kan få det mere lige end der her. Vi prøver. Jeg kommer garanteret til at fortryde det 100 gange. Nej! Vil du lige stoppe? Det skal ikke spises. Jeg prøver faktisk at undgå plastik i haven, og så sidder du her og spiser plastik direkte fra posen. Det behøver vel heller ikke være helt lige. Eller hvad? Bare det er lige skævt. Okay, det kommer til at tage flere timer med sådan en lille slags, men det er eneste, jeg kan finde, så jeg vandt lige tilbage. Nu har jeg klippet det så lige skævt, jeg kunne. Så må vi se, om jeg fik klippet et ekstra hul i igen. Hvad pokker? Skidt der pyt med det. Så tænker jeg bare, at vi skal have gjort sådan. Jeg kunne godt tænke mig, at det også kom sådan, at det sådan kommer op sådan lidt bjergeagtigt op ad vinduet, eller hvad? Lad os lige prøve at se, hvordan det bliver. Ja, ikke også? Men det kan da også være, at det bare skal... Sådan fordeles på den måde. Ja, ved du hvad. Så kommer det til at virke rigtig godt. Så
har vi så det her stykke. Jeg ved ikke, om det kommer til at se dumt ud, men nu prøver vi. Hvis vi starter det, som vi gjorde her. Måske lige sådan der. Så lidt op ad kanten, det vil måske ikke gøre sådan. Altså, det skal jo også ligne sne og bjerge, og jeg skal komme efter dig. Ja, ja. Og vi så prøver at gøre nogenlunde det samme. Kommer det til at se fjollet ud? Altså, det kan nok først rigtig ses, når vi får husene på, vil jeg sige, ikke også? Hvis vi sådan lige har et lille åbent sind medrørende det her, så skal det nu nok gå. Måske godt tænke mig sådan at gøre et eller andet ved det her kant, så det sådan rigtig sådan blev sådan lidt fluffy. Så det ikke ligner så meget vat, men mere ligner sådan lidt snedriver. Det er det, jeg prøver at sige. Jeg tror faktisk, det er hyggeligt, det her. Men jeg har lavet en bak herovre. Jeg ved ikke, om jeg kan... Hvad ser du med? Jeg tror, at jeg skal bruge noget af mit. Hvis jeg nu bruger det her hus, kan jeg. Men hvad med jer laver I nisselandskab hjemme med jer? Eller, jeg tror ikke, det er så mange, der gør det mere. Det har været, at det er nok i virkeligheden også mest, hvis man nu har små pussenusser. Jamen, jeg synes, det er sjovt. Det skal jeg ikke kunne se. Jeg kunne godt tænke mig, at det er sådan, var sådan her. Hvis der nu er et hus på, kan man så se det? Altså, måske som lige sådan. Hvad er det om, venner? Altså, jeg er virkelig nybegynder. Jeg ved, at min bedstemor var bare mega hård til det. Jeg har lavet nisselandskab inde ved min svigermor i ny og næ. Ej, tænkte jeg, at det kan tage så lang tid, hva'? Ja, man kan virkelig så meget rigtig godt se, at der er et hus her. Men jeg prøver lige for sjov, jeg bare sætte den her op. Man kan stadig se det. Det skal være her i midt i, så hvor det sådan ligger dobbelt. Det kan bare være fedt med sådan en lille bak. Uff! Det ser kompliceret ud. Hvordan i alverden får jeg det ud? Jeg tænker, at det ser sådan under. Der er ikke der lige noget. Nej, ja. Det sidder bare godt fast. Jeg kan lige tage de her ting. Allerede bare de tre, hvad det kan gøre. Jeg kan lige tage tingene ud først. Det sidder bare godt fast. Og jeg havde tænkt, at jeg ville beholde den her, fordi så kunne jeg altså få huset tilbage i. Men det er virkelig, virkelig ikke nemt. Det er lidt skæv. Mig, hvis jeg er et juletræ. Så langt, så godt. Hvordan får jeg så husene ud? Der er garanteret en smart måde at gøre det på. Nu har jeg klippet det op derinde. Altså, ligesom bagved der. For... Jeg kan ikke se, hvordan jeg ellers skal gøre det, fordi der er hul derinde i midten. Men jeg har garanteret den forkerte måde at gøre det på. Men nu er det sådan, det er. Jeg kan lyst på, at jeg ikke klipper ledningen. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det her. Så! Tror du, det lykkes med os? Det tror jeg. Næh, der er også batterier i. Det er som om, der faldt en skrue ud her. Yeah. Ej, det larmer. Kom on. Lille lys tændt for. Hvad skal du brænde snuden? Jamen, der er jo kun en rækkefølge, de kan stå i, og så en længde. Det vil sige, alt det her. Ej, vi må lige huske på, at vi har det der grimme hus, som jeg kalder det, som skal være herover. Så det bliver sådan lidt ligesom The Grinch House, så bor lidt langt væk fra byen, hvis vi forestiller os det. Men her, der skulle jeg jo egentlig have haft noget vat over. Det grimme hus kommer herhen, og jeg tænker, at vi måske kan sætte noget foran, så det er, at man ikke kan se, at det er på et lyshus. Måske det er noget af det her, der ligger dobbelt. Måske man kunne bare lige sådan klippe så et stykke af. Sådan. Fordi så kunne man måske gøre sådan der, og så vil det her ind. Så skal vi se. Jeg tror sådan her det er nok. Og jeg kommer garanteret til at fortryde det her 1000 gange. Men sådan er livet. Fuld af fortrydelser. Jeg ved ikke, om man kan se det derfra, men altså. Det er det der imellem husene, det synes jeg egentlig ikke er særlig pænt, så jeg håber, at hvis man laver et eller andet, som det kommer til at ligne sne, så tror jeg faktisk, det bliver godt. Man må sige, at vi bruger hovedet og kreativiteten i dag. Her venner, har jeg nu klippet nok af.
Det håber jeg virkelig, jeg har. Men så må vi sætte dem tættere på hinanden, eller rive lidt i det her, så det bliver længere, som man siger. Så skal vi lige have det her ind igen. Og det kan man jo ikke se herhen, så det er jo godt nok. Ej, det kan man jo. Måske man kunne fifte lidt mere op, så det blev sådan lidt mere vattet. Eller hvad, Magnus? Sådan det blev sådan lidt mere ligesom en sneklynge. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg prøver. Det snitter jo klynger. Jo, det tror jeg da faktisk godt, man kan. Det ligner det sådan lidt sneklynger, eller hvad man siger. Og det ligger der også op i huset hen. Jo. Så skal bare sætte træer på. Magnus! Altså, han prøver at ligge i en kasse, som han ikke kan være i. Magnus. Han tror, alt drejer sig om ham. Ja, godnat. Gid, jeg havde så meget tiltro til livet, som en kat har. Det er det, kan jeg sagtens. Skal det være sådan? Cute. Cute, cute. Så kan det skæve træ være herovre et eller andet sted. Ja, passag. Moms, så stoppede vi. Det er et meget skævt træ, men sådan er det jo. Altså, jeg havde jo egentlig tænkt, som sagt, at det skulle være pigebalancen, det skulle være dominerende her i byen. Men hvis man nu... Ej ja, se. Hvis man nu sat lidt af de her mennesker i byen også, så kan man sige, at de der nisser, som vi også skal have i, kunne være dem, der driller mennesker. Hvis man gør sådan der. Ej, det bliver så godt. De kan stå her, de er jo lige ude og gå en lille dejlig... Eller lægge sig en snedriv, det kan man selvfølgelig også. Hvorfor gider man ikke det? Ej, hvor er det hårdt. Det er mere hårdt, man lige regner med. Og han står lige, han har lige været herinde i det gift shop med hans hund. Julemanden, han kan stå her og sådan rigtig. Så kunne de have et lille træ dernede foran, så man ikke rigtig ser. Det er egentlig et lyshus, ikke også? Sådan der. Ej, det er en snedriv. Det kan alle se herfra. Det bliver simpelthen så godt, det her. Det gør det altså. Og vi som sagt husker på, at der skal være et hus herovre. Men jeg tror, det bliver meget sødt. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal synes og tro og så frem og så videre. Ja. Den kommer til at stå herovre ved huset. Så har vi det her lygtepæle. De skal selvfølgelig stå nede i byen, ikke? Kan man gøre noget smart? Måske jeg kan bruge noget det der nano? Jeg så skulle lige prikke hul i her. Det hjælper slet ikke. Jo! Vi prikkede bare hul i. Nej, fantastisk. Sådan der. Der er jo sne oppe, selvfølgelig er det det. Jeg synes lige, vi bare skulle tænde. Nej, det der, de er bare mega skarpe. Jeg tænker, hvis man sidder over i sofaen, så bliver man blændet fuldstændig. Og der er egentlig også lys i den her. Ja. Der er også lys i den her. Jeg skal lige over og have batterier. Okay, det er noget vanvittigt lys derinde i den her. Men okay. Men det giver faktisk, det giver et mega hyggeligt lys ned, hvis man kan se det. Så giver det et hyggeligt lys ned her. Så kan man ikke rigtigt, så lægger man ikke mærke til, at der er noget derunder. Det er faktisk mega hyggeligt. Så mangler vi bare lige de der piberensenæsser. Men jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt. De der, de er bare sådan mega skarpe. Man kan godt blive, altså seriøst, blive blændet af den der. Jeg ved ikke, om jeg kan blande jer derop. Men det er bare skarpt. Jeg prøver lige at tjekke de der, de blænder bare. Men jeg er ikke særlig i byen tæt på. Ej, det er så hyggeligt. Så er jeg også lige lidt lys op der, men altså... Så er det mega skarpt lys, det ene der. Det er synd, man ikke kan se. Hvor skal jeg jo? Det gør man også godt. Det er ren produktør, det der i midten. Den prøver lige med sprit. Eller med whiteboard-markering. Jeg tror, den skal have nogle lag. Det hjælper faktisk en del. Det hjælper faktisk rigtig meget. Ej, det bliver så meget bedre. Nu tror jeg, at jeg bliver blindet. Det er også lidt hyggeligt med det, der er lidt grøn lys. Ej, så meget bedre. Så fandt jeg endelig piberensenæsserne. Hvis I kan høre noget, der larmer i baggrunden, så er jeg tøj. Så det er min vaskemaskine. Det er faktisk min bedstemors skrift, og hun har samlet de piberensenæsser, jeg lavede dengang jeg var lille. Og lad os tage et kig på, hvordan de ser ud. Ja. Og som sagt, så har jeg lavet hun sammen med hende, dengang jeg var meget, meget lille. Lad os tage et kig på. Åh, der er mange.
Ej, jeg kan godt huske det. Der er jo bare lavet en, jeg ved ikke, en krans eller sådan noget. Og en stor julenisse her. Ja. Og jeg kan godt huske, at jeg lavede, jeg tror det er rensdyr, jeg har lavet her. De er nu meget søde. Ellers er det heste, det ved jeg faktisk ikke, hvad det er, jeg har prøvet at lave. Det ligner nu en sort labrador, den her. Som sagt, så brugte jeg rigtig lang tid på at lege med den. Hvilket man nok også godt kan se, at for eksempel at den her, den er sat klar til at ride. Åh, en lille baby. Der er en masse forskellige piberenser i sådan en lille rensdyr. Jeg synes bare, vi skal sætte nogen ind i vores lille landsby. Og så håber jeg, at min morbror, han sidder op i himlen og tænker, nej, hvor er det hyggeligt. Tak fordi du lavede det. Jeg savner ham så meget. Så en bedste. Ja, nu er vi nået til det, vi alle sammen har ventet på. For nu skal vi nemlig i gang med en quiz. Og undskyld, jeg råbte dig. Det var altså ikke meningen. Nu er det jo sådan, at vi har de sidste to søndage haft en quiz i gang, hvor vi svarer på nogle spørgsmål. Og der er jo en rigtig fed præmie på spil. Det kan vi godt blive enige om. Der er lavet af det af husets allerfineste kunstner, hvis du spørger mig. Og fordi at jeg synes, vi skal trække en vinder her i næste afsnit, så tager vi to kort i dag. Fordi så passer det med, at vi har fire kort. Det vil sige 8 spørgsmål i dag, venner. Hvis du har deltaget i det her allerede, så ved du, hvor mange rigtige svar du har. Hvis du ikke har, så gå endelig tilbage og kig i de foregående videoer, så du kan være med i den her quiz. Fordi præmien er overdødig. Og så håber jeg selvfølgelig, at du er ærlig, så det er, at den person, der får den fantastiske præmie, faktisk har fortjent den. Fordi det der med at lyve sig frem til at få en præmie, det synes jeg ikke om. Så jeg håber, du er ærlig dernede i kommentarfeltet, men i dag har vi selvfølgelig 2 runder. Og som I kan huske, så er der 4 forskellige sværhedsgrader. Der er elev, der er lærer, der er professor og der er Einstein. Og i det her afsnit tager vi selvfølgelig 8 spørgsmål. Nu kan det regne. Jeg havde håbet på sne. Men det var det, det kunne blive til. Men ja, lad os bare gå i gang med de her spørgsmål. Det første spørgsmål hedder, hvad hedder TV2's julekalender fra 1991 med et engelsk inspireret navn? Hedder det A. Christmas Ties, B. Christmas Calendar eller C. The Julekalender? Ej, ved du det, ven? Ved du det? Lad os lige give dig lidt tid til at svare her. Er du klar? Det rigtige svar er selvfølgelig C. The Julekalender. Det er faktisk også en klassiker, hvis du spørger mig. Spørgsmål nummer 2. Der er lærerspørgsmålet. Hvilken begivenhed i 1917 fejrer finnerne på deres nationaldag den 6. december? Hvor der i alverden skulle I vide det, medmindre man har connection to the Finland. Lad os se. Er det A. uafhængigheden af Rusland? Eller er det B. ophøret af slaveriet? Eller er det C. annekteringen af Norge? Annekteringen af Norge. Hvad tror du?
Lad os lige give dig lidt betænkningstid. Og det regner lidt brunt, er det hyggeligt? Hvad siger du? Har du svaret? Det rigtige svar er uafhængigheden af Rusland. Det tredje spørgsmål er, det første danske juletræ stod på Rådhuspladsen i København. Er det sandt eller falsk? Er det fup eller fakta eller bilka? Er du klar? Ja, det er fup. Det er simpelthen ikke rigtigt. Det stod på herregården i Holsteinborg i Sydsjælland i 1808. Jeg synes, det er kort, det er svært. Eller er det bare mig? Spørgsmål nummer 4. Hvilken by kaldes Danmarks snapsteby? Ved du det? Jeg ved det. Så meget. Hvis du tænker dig godt om, så ved du det også, ven. Har du tænkt dig godt om? Er det lidt slud, faktisk? En lille smule sne? Jeg tror faktisk... Ej, det er lidt slud i det her. Nå, Danmarks snapseby er selvfølgelig Aalborg. Aalborg Akvarit, ikke? Fik du den rigtige? Det håber jeg. Nu tager vi lige et kort mere. Så håber jeg, at du har lidt mere held ved det. Det kan også være, at du bare ovnede det andet kort. Det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes, det er svært. Det første spørgsmål er, hvornår åbner man julegaver til jul i USA? Er det A, nytårsaften ved midnat? Er det B, første søndag i advent? Eller er det C, om morgenen den 25. september? Nej, ikke september, december! Og det var den 25. december, jeg mente. Det er selvfølgelig om morgenen den 25. december. Hvilket krydderi ud over sukker skal der drysses på toppen af jødekager? Lille sjov info med hensyn til jødekager. Hvad er jødekager for dig? Fordi jeg er vokset op med jødekager, det er de der små kager, hvor der er blevet drysset noget på. Som vi skal selvfølgelig ikke lige sige, hvad der ellers bliver drysset på ud over sukker her. Men der er blevet drysset noget på. Men herovre i Nordjylland, der er en jødekage en flødekage. Altså sådan en slags flødekage-agtig. Jeg er ved at blive uvenner med hele min sværfamilie, der sagde, jødekager er småkager. Og de sagde, det er det altså ikke. Og vi så ind og googlede det, og det er rigtigt. Det er småkager, men der er også nogen herovre, der har retten til og synes, det er... Det sneer! Det første sne i år! Ej, så hyggeligt. Jeg ved bare ikke, hvor godt det er for bussen, faktisk. Nå, ja. Lad os lige tage spørgsmålet igen, fordi nu ævler jeg løs om de her jødekager. Men hvilket krydderi ud over sukker skal der drysses på toppen af jødekager? Er det A, kanel, B, ingefær, eller C, alle honde? A-L-L-E-H-O-N-D-E. Altså, jeg synes, vi har nogle sproglige udfordringer med det her spil. I dag i hvert fald. Hvad siger du? Har du svaret? Det er selvfølgelig A-kanel. Og det er bare mega godt. Min mor, hun har bagt dem altid, og jeg er helt vild med dem. Så har vi det tredje spørgsmål, der er professorspørgsmålet. Det er, den 13. december er årets korteste dag. Er det sandt eller falsk? Nej, nu sneer det virkelig, venner. Er det sandt eller falsk? Er det fup eller fakta eller bilka? Hvad tror du? Det er fup. Årets korteste dag er vintersolhverv, som falder omkring den 21. december. Ja, så det var ikke rigtigt. Det fjerde spørgsmål er, hvilket frugtskerner bruger man til persipan, som er en billigere substitut? Substitut? Det er bare et godt ord. Substitut for marcipan. Det vidste jeg ikke, det her. Ved du det? Svaret er aprikos. Jeg har aldrig hørt om persipan. Jeg troede kun, at der var noget, der hed marcipan. Persipan og aprikos. Så, kære ven, jeg håber, du vil skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange rigtige du havde af alle de her fire kort. Så det er, at vi kan kåre en vinder. Og hvis du vil, så kommer der en smuk, smuk tegning i din retning. Sikkert er en præmie. Det er der ingen, der kan modstå. Hvordan kan vi sige nej til det?
Det bliver bare mere og mere koldt herude. Og nu er vi der, hvor jeg bliver nødt til at flytte mig ind i varmen. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med i dag. Og du gad at spille med i det her fantastiske quizspil. Og sige, næste gang du ser mig, så bliver det inde i varmen. Fordi det her, det går simpelthen ikke længere. Og der skal vi selvfølgelig kåre en vinder. Undskyld, jeg kan ikke koncentrere mig, fordi det begynder at sne med stor fnug. Og bussen kan heller ikke holde til det her vintervejr. Det var jo derfor, vi sendte hende på vinterferie. Tak fordi du så med, og jeg håber, du abonnerer på min kanal, fordi det ville være skønt at se dig igen. Og tak fordi, at du har fulgt mig på den her hyggelige rejse indtil videre. Og så glæder jeg mig til, at vi simpelthen skal rigtig julehygge næste søndag. Men tak fordi du så med. Kan du have en dejlig dag, og jeg håber, du har det godt. Hej.